Det er hårde tider. Det er dårlige tider. Vi er nødt til at ofre dig. Nej! Vi er nødt til at ofre vores kære høvding. Hvad tænker du på? Jeg tænkte på i min hjerne, at han skulle være min far, og du skulle. Det er helt typisk. Du se ham. Han er høvding. Gud vil blive meget glad for en høvding, end ham, der skal overtage at være høvding. Er det mig? Det er mig, der skal overtage. Nej. Han er meget mere værd. Nej, Han skal smide sin. Okay, skal vi få se Nej, altså, jeg kan huske, jeg fandt dig. Du er min ven, du er ikke min bror. Hvornår forstår du det? Jeg fandt dig. Jeg købte dig på dåse. Der står min kære i dåse. Men det kunne egentlig også godt bare være, du havde fundet først. Det er ikke. Men han skal offres. Så er vi nok fri for plager i århundreder. Nej, men først skal der stå sten. Papir. Og så står du, bror. Nej, vi er kun venner. Sten, saks, papir. Nej, ved du hvad, lad os rulle sammen. Har du et sidste ord, eller nej, altså et sidste ord? Hej. Det har været fedt, fordi jeg er nødt til at ofre. Kan du ikke se, det bliver så dårlige tider? Vi er nogle gode tider, vi er offret sammen. Men vi skal jo ofre noget dåsemad. Hvorfor ikke bare dåsemad? Jeg købte dem på dåse, men jeg er ikke nær ligesom det her. Hvad mærke til nu? Han er dåsemad. Han skal ned i knøft. Ja, han er også i knøft. Nej. Jeg sagde ikke min bror. Nej, jeg er ikke. Hvorfor er vi brødre? Dåse. Det er lige meget. Du er dåse. Det er lige meget. Vi har været sammen hele livet. Hvorfor skal vi... Vi er ikke brødre. Men ikke brødre. Nej. Skal jeg brække din navn? Nej. Hvorfor? Vi er uvenner. Nej, det er så. Vi skal ikke skubbe. Jeg går på hus. Så kan det være, det er ikke godt. Jeg kommer til dig, Michael. Nej. Jeg kommer til dig. Kommer du til mig, eller kommer jeg til dig? Mødes formentlig. Du kommer der. Vi skal ikke kæmpe her. Det er det, jeg siger. Ja. Et nyt folk. Et nyt stort folk. Men hvorhen? En som har forladt. Så er en som har forladt. Nej, hvem er du? Nå, det er det.
også plader? Er du også en, man kan købe på dåsen? Kom her! Kom her! Kom her! Men vi er ikke ensomme mere! Jeg er ikke ensom mere! Har du taget med i døren? Så vel? En af slagsen til. Jeg er på vej. Rutte. Du er ellers en god fyr. Det er sådan lidt præcis. Hvad er dine venner se? Eller er dine fyre? Nej. Jeg kommer. Du siger ikke, at du har overlevet den tur, vel? Det skal nok blive. Godt. Nu. Hjælp! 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 Hvad vil du? Hjælp! Screaming! Screaming! Hjælp, hvad er det for det? Jeg har overlevet. Har du overlevet en tur i Nava? Ja. Men det er en af mine gamle venner, som smed i, der var en stor dåse ting at købe på dåsen. Ja. Men vi har fundet sammen igen. Ja, og jeg får det og helt uanset. Han var så dum. Ja, han er god, han er god. Okay. Tak fordi I så godt til det her spil. Ja, tak.